Denne episode er sponsoreret af 3D-eksperten, din lokale 3D-printspecialist. Hej alle sammen, velkommen til. I dag skal vi lege med en 3D-pin. Jeg håber, det bliver fedt. Hæng på, hvis I kunne tænke jer at se. Alle sammen, vi skal kigge nærmere på en 3D-pin. Hvad er der i sådan en 3D-pin her? Der er nogle manualer, som er på gulvet nu. Der er noget ABS-materiale. Det skal vi ikke bruge den her gang. Jeg har noget PLA-materiale til at lægge, fordi jeg kunne godt tænke mig, at mit liv ville beholde, efter jeg brugte den her. Og vi har selve pinden. Der er ikke meget pænt at sige om den. Den er, hvad den skal være. Det er nok godt nok. Så. Den her 3D-pind, den skal sættes til strøm. Den skal sættes til et kabel. Kablet følger også med. Det er en EU-adapter. Så man kan sige, stille og roligt, det skal nok gå. For at få den til at virke første gang, så skal man trykke pil ned, indtil den her den skifter til rød. Og så skal man vente, indtil den bliver grøn. Og når den bliver grøn, så kan man så begynde at putte filament i den. Og når man kan putte filament i den, så kan man begynde at 3D-tegne med den. Så lad os se, hvordan det kommer til at gå. Så er vores 3D-doodler klar. Den er endelig skiftet til grøn. Det tog cirka 30 sekunder. Filamenten i, oppe i tophullet her. Et tryk. Og så begynder den at hive filamenten ind. Og så burde der begynde at komme noget ud. Lige hernede. Og der begynder det at komme. Så lad os prøve at tegne et eller andet med den. Så. Jeg tænker, vi skal lave et træ af en eller anden art. Vi skal have en god startplade. Hvordan skruer man op? Det er ikke op i hvert fald. Sådan der. Så er der sgu flow på. Så blev jeg færdig med den. Det blev et gult lille træ. Det kan I se lige her. Gult lille træ. Det er egentlig meget fedt. Det fungerer faktisk formidabelt godt. Pinden er sponsoreret af 3D-eksperten. Den koster vist, hænger mig ikke helt op på det. Kommer til at stå i beskrivelsen nedenunder. Jeg tror, den kommer til at stå til 200-250 kroner. Noget i den stil. Og det er faktisk, det er super sjovt. Det er nok mest af alle et voksenlejse, vil jeg sige. Den kunne garanteret også godt bruges til at smelte to 3D-print sammen, man har til at stå, der måske skulle sætte sammen, eller sådan et eller andet mere fornuftigt end det her. Men det er faktisk ret fedt. Jeg håber, I kunne lide det. Hæng på, indtil næste gang. Ha' det fedt. Hej.